Velkommen til Sverige, velkommen til Drottningholms Slot, som i morgen, fredag kl. 12.00, er rammen om prinsesse Adriennes dåb. Husk, at Billedbladet sender direkte tv, altså vi sender live fra kl. 12.30 i forbindelse med prinsesse Adriennes dåb. Her ved min side har jeg min kollega, hofreporter Marianne Singer. Og Marianne, hvad sidste nyt her i forbindelse med Adriennes dåb? Jamen nu har vi jo lige haft en rigtig fin kongelig generalprøve på dåben her om bag ved os. Prinsesse Madeleine, hun kom her ved firetiden sammen med sin familie, lille prinsesse Adrienne og Chris O'Neill. Og så har de haft deres generalprøve, og det er sikkert gået rigtig fint, kunne jeg forestille mig, fordi prinsesse Madeleine så glad ud, da hun kom kørende ud fra slottet igen. Og så har vi jo fået at vide, hvem faderne skal være. Så det er jo spændende, og det er jo venner, og så er det lige en niece til Chris O'Neill, som skal være fader. Så det er, der sker noget. Ja, det var altså seneste nyt her fra Drottningholms Slot. Vi står lige foran Slotskirken, hvor det hele altså foregår i morgen. Marianne, hvad glæder du dig især til i morgen fredag kl. 12.00, når dåben sådan for alvor går i gang? Jamen, jeg glæder mig enormt meget til at se den svenske kongefamilie, når de kommer ud efter dåben. Det er jo kongeparet og kronprinsessen med sin familie. Jeg vil også tro, at der vil være en del kongelige børn med. Og prins Carl Philip og prinsesse Sofia må vi heller ikke glemme. Men jeg tror, der vil være en del søde kongelige børn med, som vi kan glæde os over at følge. Og de er jo nogle små krudugler, har vi tidligere set, så det skal nok blive rigtig fint og hyggeligt det hele. Og så er der en masse festklædte gæster selvfølgelig, som vi også kommer til at se. Og dejligt vejr ser det ud til, så alt er godt. Tak Marianne. Ja, der er rigtig, rigtig meget at glæde sig til i morgen fredag, når der er dåb, altså prinsesse Adriennes dåb her på Drottningholms Slot. Billedbladet sender altså direkte tv. Vi sender live fra kl. 12.30 her fra Drottningholms Slot. Så rigtig god fornøjelse og på gensyn i morgen. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.